Hej, mit navn er Jonas Nielsen, og jeg har designet denne helt nye revolutionære gamerstol, som jeg kalder MG Ultimate Chair, som nok vil pynte i et hvert gamerhjem, og med garanti vil give en helt fantastisk gameoplevelse. Så lad os se lidt på, hvad den kan. For det første, så er indbygget en rigtig god supercomputer i den, som er beregnet til at game på, og kan køre alle spil i høj grafik. Og så er der selvfølgelig indbygget PlayStation, som jo også er vigtigt for en god gamer. Og hernede i siden har jeg så placeret et diskdrev, som er nemt at nå med hånden, og både kan tage CD, DVD, Blu-ray og PlayStation-spil, når man skal spille dem. Så har jeg placeret et par lækre joystick heroppe, som kan bruges til diverse spil, hvor der kunne blive brug for joystick, som f.eks. flyspil. Og selvfølgelig, når det er en computer, så skal der være tastatur og mus. Og så tænker du sikkert, kan det så ikke blive lidt svært at rejse og sætte sig? Jo, det kan det godt, men så kan man bare tage tastaturet op, når man skal sætte sig, og også når man skal rejse sig. Eller du kan også bare pille det helt af, hvis du ikke skal bruge det. Så heroppe ved hovedet har jeg placeret et par lækre højtalere, som giver en helt fantastisk lydoplevelse, både når du gamer, men også når du ser film. Og det giver bare en helt unik oplevelse. Så hernede så har jeg et par input-stik. Der er 4 USB-indgange til dine USB-enheder, et HDMI-stik til skærm, og hvis du er lidt gammeldags, det gode gamle VGA-stik, og så selvfølgelig også højtaler og mikrofonstik. Og så som noget helt nyt, så har jeg her placeret, hvis du ikke har en skærm, eller bare godt kan lide store skærme, har jeg placeret en lille projektor her, og den ser måske ikke ud af meget, men hvis du har en hvid væg, kan den her lille fætter altså hurtigt forvandle den til en gigantisk skærm. Og den kan selvfølgelig tilpasses til enhver væg. Det er bare at gå ind i computerens skærmindstillinger, og så kan du tilpasse den til netop din væg, eller den størrelse, du ønsker skærmen. Og hvis stolen den skulle ryste lidt, så vil skærmen blive, hvor den er. Så hvis vi lige her så kigger lidt på komforten, altså hvordan man sidder, så har jeg indbygget tempur i sædet og i ryglænet, som gør, at stolen former sig efter din krop, når du sætter dig i den. Og det giver en helt fantastisk sædeoplevelse, så du kan sidde en hel nat og game, uden at få ondt i bagen eller ryggen. Så hvis du er interesseret i at læse mere om stolen, så kan du gå ind på www.mgtech.com/mgultimatechair. Tak fordi du så med.